Sig mig, Bokser, hvad forundrede dig mest over, da de kom til Danmark? Hvad var det, da de kom til Danmark, som de mest undrede dem over? Og det var mig undrede sig, for det er helt andet. Mm. Nu var det her ikke ligesom mig i maskineri her før tid, som det er i dag. I Polen har vi ikke, vi kender ikke nogen altså maskine, ikke spor. Vi har ikke andet den her bundkniv, har vi ikke, og hvis vi høst, er det også med lige, men så er det at spille på mig i kernen, så der skulle vi ikke gøre det altså. Men det siger, de brugte ikke rigtig dansk læg, havde de en særlig læg? Jo, det har vi altså brugt nu i Polen også. Mm. Der var læg, men der var ikke nogen maskine. Dengang min spor, han var herovre, jeg tog ham herovre. Og jeg sagde til ham, kom du bare herhen, så skal du se, hvordan det foregår herhen. Og vi kom og slagter. Så siger han så til mig, er det rigtig kø? Så sagde jeg, knamme er jo rigtig kø. Så siger jeg til slagter. Sådan nogle sande. Så sagde han til ham, kom bare herhen og fylde, altså, hvor der var rigtig kø. Så siger han så til mig, kan du købe aldrig, hvad du vil? Ja, jeg kan købe helt forretning, hvis jeg har penge, og så kan de købe ganske gratis til mig. Og hvis du kommer om 2 timer, så er det de samme, ja, så forstår han ikke, det er nogen af. Så var der en selvbinde, der blev sat ud på en gård. Så sagde jeg, så nogen, det må du godt få den ganske gratis, hvis du vil. Og så siger jeg, hvad er det til? Ja, det er til mig og bin, og så smidte den af ud. Jamen, skal hun ikke bruge den? Der var en gård. Nej, det kan hun ikke, for hun har fået madtæske nu, så de bruger ikke det mere. Så du kan få ganske gratis at tage med hjem. Men de har ikke så store real derovre, og så har de kendt det slet ikke, det kan det ikke. Hvis det går nogle stykker, så kan de ikke få noget fornyet. Sådan gik det til. Jeg har hørt.